God aften og velkommen til Radio Show, radioen, hvor det seriøse bliver taget op. Vent og drejet, og alt ses på af vores altid professionelle panel, som i dag består af Gunnar Nu Hansen, lastbilchauffør, Rimor Eskilsen, førtidspensionist, Bjørn M. Bjørn Sover, Ph.D. i international kommunikation og stifter af datingportalen Skid mig i munden, før de måske der gør det, der og sidst men ikke mindst, Hassan ben Ali Gazi al-Hamsa al-Luf al-Luf ben al haji Moski Banan Hansen. Tidligere buddhist, kristen, AK 81'er, men nu dansk konvertit, pressechef for islamisk Utro-samfund. God aften og velkommen til panelet. God aften. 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 God aften god aften, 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 god aften. Yes, og tak til dig, Bjørn M. Bjørn Sover, Ph.D. i International Kommunikation, og god aften til andre også. Øhm. Det vi har på programmet i aften, det er simpelthen øh, et øh, dilemma, som øh, rigtig mange mennesker er begyndt at skrive ind om her på det sidste. Øhm, og derfor vil vi gerne øh, have jer til at give os øh, besøg med omkring det. Og det handler simpelthen om, at, øh, at der er flere og flere piger, der øh, går hen til at bruge ben igen, som man traditionelt gjorde for øh, syv år siden. Øh, altså nu er det jo øh, langt størstedelen af piger. Øh, som bruger tampon, og øh, det er et rigtig stort dilemma for mange mennesker. Hvad er forskellen egentlig? Hvorfor bruger man det ene frem for det andet? Og, altså ja, jeg ved ikke, om I har noget, I kan byde ind med omkring det. Jo, ja, nu har jeg kørt lastbilen i 42 år, og så ser man jo lidt af hvert ude på landevejene, der var først, altså, jeg, jeg, lad mig komme med en metafor, det er lidt øh, ligesom de der køreskiver, vi har ude på vejene, øh, og det handler simpelthen om, at på et tidspunkt, der var det meget let, men så blev det hele meget komplekst, for så må man ikke længere sove, mens man kørte i lastbil, og det... Øh, ødelægger det selvfølgelig for, for rigtig mange af os, fordi så kan vi ikke nå at arbejde så meget, som vi gerne ville. Øhm, det er sådan, da jeg gik på universitetet, der lærte vi jo, at øh, mangfoldighed var rigtig vigtigt i forhold til... Øhm, jo, øhm, altså det jeg så kan sige til gengæld, ikke også, eller som modargument, det jeg vil sige i forhold til det Gunnar Nu Hansen, det er simpelthen at du skal tænke på. Tamponer kan være en de kan være en modbydelighed for det her samfund. Det handler simpelthen om at holde igen. Du kan ikke bare bruge og bruge og bruge og bruge. Altså øhm, det kan du simpelthen ikke. Øh, jeg levede under 2. verdenskrig. Og der fik vi øh, sådan nogle øh, rationerings- eller rationskort A.K.A. Øh, mærker, som simpelthen gik ud på at... Hold din kæft, rimor! Koranen dig! Jeg knæbber dig rigtig hårdt, forstår du? Forstår du? Du er ikke kommet til Indien og sige til mig Chicken tikka -tik masala! Jeg knæpper dig, forstår du? Jeg var islamist i tre år nu, forstår du? Jeg bor før i Hobro, jeg flytter til bro. Du er ikke lege med min følelser. Du er ikke lege med mig. Du er ikke lege med mig. Du leger med mig, jeg leger med dig. Forstår du? Den her radio, det er ikke fri. Du kan bare tale. Du kan ikke bare tale. Forstår du? Du, du bare tal, du bare betal. Forstår du? Jeg er ikke den der lille dreng, du kan bare komme til og sige til mig. Skrig. Skrig uden af min land. Jeg gider ikke. Forstår du? Det, jeg kigger fjernsyn, jeg tænder. Alle sammen, de laver sjov med på bekostning af mig. Du forstår? Jeg har været muslim nu i tre år. Jeg føler den ind i mig. Jeg føler den ind i mig. Jeg føler den helt ja, ind i mig. Rolig nu. Forstår du? Jeg, jeg tror, at vi bliver nødt til at... Jeg gider at... Nej. simpelthen ikke mere det her. Nej, giver at Jeg gider ikke. Nej, men øh, altså, jeg tror at simpelthen, at vi bliver nødt til at stoppe det her. Øh, det var rigtig hyggeligt at have øh, I er meget velkommen til at komme igen næste uge, og så må vi jo se, hvad, hvad, hvad tiden vil bringe der. Og tak til alle lytterne. Øh, I kan som sædvanligt tjek os ud på Facebook eller på vores hjemmeside www.radiosjov.dk. Ha' en fortsat rigtig god eftermiddag.